Ekstrabladet dokumenterer her, hvordan en blind dame forsøger at stoppe den ukendte mand, som har boet i damens lejlighed, uden at hun har vidst det. Okay, det der, det er sindssygt. Nej! Fuck, mand! Du bliver kørt ned! Den ældre dame, hun er sluppet fra ulykken med enkelte skrammer og en brækket arm. Det er i hvert fald, hvad jeg har fået at vide. Politiet efterlyser en mand i 40'erne, der er 170-180 cm høj og almindelig af bygning. Manden han har boet heroppe i lejligheden i 2 måneder, og det er uden at 89-årige Lis Hyppe har opdaget det. Ja, det var her krapylet holdt til. Det svin. Ikke nok med, at den ukendte gerningsmand har nasset på Lis Hyppes bolig. Han har faktisk også stjålet hele hendes livsopsparing. Ja, dem havde jeg gemt i cigarkasser nede i undertøjet. Og hvor mange var der? Der var vel en 3 millioner. Pengene har gerningsmanden blandt andet brugt på denne bil, en Lamborghini Gallardo Spider. Politiet har netop oplyst mig om, at gerningsmanden han står til en alvorlig narkosigtelse. Manden har nemlig byttet alle Lis Hyppes potteplanter ud med hamplanter. Ja, mange steder i lejligheden, der ligner det faktisk en hel narkoplantage. Også Lis Hyppes garderobe har spor efter den uinviterede gæst. Lis Hyppe, hvordan opdagede du, at du ikke var alene i lejligheden? Jeg hørte jo fjernsynet gå i gang, og jeg har ikke noget fjernsyn. Lis Hyppe, hun forfulgte manden hernede ad trapperne, og under boen hun hørte larmen. Jeg hørte, at Lis, hun stod nede på gaden og råbte. Og så siger jeg så til Kim, at jeg måske skulle tage min... så sagde jeg til Kia, film det. Film det. Ja, og så gik jeg i gang med at filme det. Under interviewet opdager Kim Milton en kvittering, som gerningsmanden tilsyneladende har tabt under sin flugt. Men Lis Hyppe, kan man sige, at der er kommet noget godt ud af det her? Nå, nej, det vil jeg som ikke sige, men... Ja, jo, der er kommet det her. Han har glemt sine cigaretter. Hvis du har oplysninger om, hvem gerningsmanden kan være, så kontakt os på ekstrabladet.tv. Hvis du har informationer om, hvem gerningsmanden kan være, så send dit bud til os nu.